Christian, som ikke er kommet. Torben, kan du lade det med lys? Anders og Kasper, kan I lave ja, men altså, vi nok skal tage to til dørene, og så forløbig, ja, så det var ledende. Godt, hør så godt efter. Alle hører efter nu. Vi starter i 9. Stine, og I går ind, og der er formodentlig kun plads til, at I alle klasser går ind foran. Det vil sige, at Anja går så langt frem, som hun kan. Stopper, og så lige går jeg forbi. Hvad siger du? Der er meget plads. Du vil godt sige, hvor det går, så nok kan det. Og hør godt efter igen. Så går Mette og Sasha frem og lyser for hende, og I står musestille, mens der bliver læst Anja. Så vender vi om på en eller anden led, og Anja finder ud af at komme forrest igen og gå ud. Vi synger også, når vi går ud af klasserne, ikke? Når det er overstået, så går pebernøddebærerne bagefter. Det er faktisk første klasse, når Lucia-børnene er ude igen. Så går I lige rundt, og så siger I 5 til hver, prøver vi. Og så går vi faktisk på 9. 7. B, der er Birkeskolen nede, dem der vil i hvert fald. Nøjagtigt det samme igen, når Lucia er færdig, og vi går ud og stadig synger, så går pebernøddebærerne. Og nu mangler jeg faktisk 2 i dag, ikke? Hvor mange der? Nej, jeg mangler Silkan kun. Jamen, så skal man sgu helt alene. Ja, det er ikke noget at gøre ved, men det der er vigtigt, det er også at få sunget højt, ikke? Anja, har du også det? Alle Lucia skriver med, at der er hoste. Jeg skriver alle dem, der er Ja, vi går ned og står ved lærergangen nu. Vi går til lærergangen. En gang til. Stå i